Hej Victor. Hej. Du har lige været med til at vinde en forrygende fodboldkamp, hvor man må sige, I var nede 0-2 i pausen, men det fik I vendt. Kan du selv sætte ord på holdets præstation, og især jeres anden halvleg? I anden halvleg begyndte at lægge nogle afleveringer sammen. Vi begyndte at presse i fællesskab, som der var lidt tøvning med i første halvleg. Og så vandt vi anden boldene. Så fik vi et mål, og så kom der gang i holdet igen. Så er det sådan det. Nu er du selv en af årsagerne til, at I kunne komme tilbage, du fik scoret to mål her i anden halvleg. Hvis du skal sætte ord på din egen præstation, er du så tilfreds med den? Ja, jeg er meget tilfreds. Det var dejligt at score. Det scorer ikke så tit. Og straffesparket, den fik jeg lov til at tage, og så det andet mål, det var meget godt. Så det var meget dejligt. Hvad kan I bruge kampen til her videre i turneringen? Regner I med at sådan gå rigtig langt, eller? Jamen, nu var der jo, man tænkte lidt over, shit, man, hvor er man allerede ude, ikke? Men så tror jeg, der er lidt mere fight i de næste kampe. Jeg tror mere, vi ved det. Ved vi ligesom, hvad det går ud på nu. Du skal have mange tak for det, og held og lykke videre i turneringen.